Hvis du kan lide at følge med i, hvad der sker lokalt, har vi en god nyhed til dig. JV.dk bliver nu meget bedre. Nu kan du altid få alle vores historier. Uanset hvor du er, hjemme, på arbejde eller på ferie, har du altid adgang til de sidste nye historier på JV.dk. Alt hvad du skal gøre er at oprette dig som bruger. Det er nemt, og det tager ikke ret lang tid. Jeg vil nu vise dig, hvor nemt det er at få adgang til alt digitalt indhold på JV.dk. I øverste højre hjørne finder du en orange login-knap. Når du klikker på den, åbner et lille vindue, hvor du skal indtaste din e-mail og det password, du valgte, da du oprettede din profil. Første gang du logger på, skal du oplyse, at du er abonnent på JydskeVestkysten. Holder du avisen eller e-avisen alle dage, skal du klikke på feltet Abonnent. Nu mangler vi bare dit ordre-ID og dit postnummer. Hvis du ikke kan huske dit ordre-ID, kan vi sende det til dig på mail eller sms, hvis du klikker her. Du er nu logget ind på JV.dk, som du kan se i øverste højre hjørne, hvor dit navn står. Herfra har du adgang til en hel verden af lokale nyheder, så længe dit abonnement løber. Fremover skal du kun logge ind med din e-mail og det valgte password. Som abonnent på JydskeVestkysten kan du altid følge med i, hvad der sker lokalt. Du bestemmer selv, hvor og hvornår. JydskeVestkysten, sammen om det lokale.